千本桜夜に紛れ君の声も届かないよ青蘭の空遥か彼方その光線中で打ち抜いてJapan. Efter min oplevelse er Japan ofte nævnt, når man taler om drømmerejser. Men hvorfor, og hvad tænker folk som regel om Japan? Nogle tænker måske på sushi, atombombesprængninger eller sakura-træer. For mit og mine venners vedkommende er Japan oprindelsesstedet for meget af den kultur, vi er vokset op med. Fra Mario Kart og Dragon Ball til Pokémon og Ghibli-film. Men hvordan de her eksempler er reflekteret i Japan, kan måske være svære at se. Japaner bliver ofte beskrevet som et sky, traditionelt og konservativt, men hjælpsomt og pligtopfyldende folk. Noget jeg forhåbentlig kan komme nærmere her. Men nok om det. Det så kommer afsted. Så vi er 11 timer før flyafgang, og vi har netop fået at vide, at vores fly er blevet aflyst. Hvad laver du lige nu, Simon? Det gad jeg også godt at vide. Jeg burde sove lige nu. Der har været 15 minutter i gang, jeg opkalder allerede. Jeg har erfaring med, at det tager i hvert fald en time at komme igennem, når de ikke har travlt. Så der går nok over en time. Have fun. Så opdatering. Vi har fået nye flybilletter, men vi skal så vente til senere på dagen, og så skal vi over Bruxelles i stedet for Frankfurt. Woo! Så der hvor lang tid til toget går? Der er et kvarter til toget går. Kvarter til? Yes. We ready. New quest objective. Find Ness. Ja, vi fandt ham. Ladies and gentlemen. Manden i den hvide sweater. Manden med billetterne. Konnichiwa! Vi sidder lige nu og venter på at finde ud af, hvilken gate vi skal til. Fordi der var alle mulige aflysninger. Så flyver Ida alene. Og vi andre, alle fire, vi flyver sammen. Men vi fires fly er blevet forsinket, så det kan godt være, at vi ikke når vores forbindelse, når vi så skulle have Bruxelles. Har du noget input med os? Nej, ikke rigtigt. Jeg gerne, at det bare fucking nederen. Hvordan går det på turen indtil videre? Jeg ser på memes af anime. It's about a brother and a sister. And they fuck. Classic Japan. Hvor er vi henne, Mads? Endelig i Japan. Uden vores kuffert. Så det var dejligt. Vores fly fra Bruxelles var forsinket. Albert og Jonathan fik deres kuffert. Simon og jeg fik ikke vores kuffert ned fra det fly. Så de kommer forhåbentlig i morgen. Og nu skal vi til Haneda for at hente vores wifi. I stedet for bare at kunne have det hele fra Haneda, og så var vi clear. Ja, lige præcis. Vi har lige været hen og hentet vores Rail Pass, og så har vi også købt vores Suica Card, som er en form for rejsekort, vi skal bruge, og man også skal bruge til vending machines, som den her.
Så ankom vi i Tokyo, vi ankom til vores hotel, eller Airbnb, og klokken er 10 om aftenen. Men vi er endelig kommet frem, kan slappe mere af nu. Men det er et fint lille sted, vi har fået os her. Nu skal vi videre til Matsuya Family Restaurant. Restaurant. Yeah! I Tokyo spiller fastfood en betydningsfuld rolle på baggrund af den hårde arbejdskultur og lange arbejdstimer. Matsuya er en populær kæde, der specialiserer sig i servering af retten gyudon. Det er en skål med mørt oksekød og løg, der er marineret i sojasauce og serveret over dampende ris. Men nu hvor vi endelig er ankommet, lad os tage et kig på vores tur. Vores rejse starter i Tokyo, hvor vi efter få dage rejser mod Kawaguchiko for at besøge en Ryokan og bestige bjerget Fuji. Efter et par dage vender vi snuderne mod kejserens by Kyoto i Kanto-regionen, hvor vi skal besøge en japansk skole. Vi fortsætter til Hiroshima, hvor vi blandt andet skal ud på vores livs cykeltur mellem Imabari og Onomichi. Vi hopper videre til Osaka for at opleve byens velkendte natliv og et smut forbi Himeji-borgen. Vi har et mindre stop i Nagoya på vej tilbage til Tokyo, hvor Ida rejser hjem. Vi andre fortsætter til Morioka i den nordlige Tohoku-region for at opleve flere af de festivaler, som foregår først i Aomori og Akita og senere i Sendai. Vi afslutter vores tur med en uge i Tokyo, samlet set 6 uger landet rundt. Så vi er 7-Eleven. Får meget lækkert mad her. En onigiri, sandwich og nogle croissanter. Det skal fucking have. Det er til Ida, der croissanten der. Så tager vi nok en sandwich hver, og så tager jeg nogle ris. Jeg kan blive med laks. Og hvad kan du gå ud med min? Og sådan noget rød te, ja. I det næste klip besøger vi et af de mest besøgte turistattraktioner i Tokyo, Sensoji i Asakusa. Det blev grundlagt i det 17. århundrede og er Tokyos ældste buddhistiske tempel. Området er samtidig blevet omdrejningspunkt for et butiksstræde, der går fra den første port og hen mod templet. Ved indgangen til templets område er Tordenporten. Den er kendt for sin imponerende lanterne Tori. I og omkring templet kan man også udfordre sin skæbne ved at få en spot om, som Mads vil demonstrere for os her. Så det er masserne i gang med det at få en fortune. You don't have to worry. Open your eyes and look into the future. Okay så. Du skal bare kaste dig ud i det, Mads. Det gør jeg bare. Så i 1945 så brændte den her bygning, den 5-etagede pagoda. Og så byggede man den op igen i 1973. Og efter de har bygget den op, så fik de fra Sri Lanka en gave i form af en buddha-knogle. Hvilket er lidt intertekstuelt i forhold til Pokémon-spillene, hvor man både finder et brændt tårn, men også i et af spillene, der er der et tårn, man skal op i for at finde en supergenstand for at få den super Pokémon. Så det er bare interessant. Wow! Hvor er vi henne, Jonsson? Vi er i Don Quixote. Og hvad er der her? Masse lort. Det er sådan en 10'er butik. Hvad er det, 3. etage det her? Og det man ofte ser i Japan, det er sådan noget som det her.
man kan købe. Altså det er her også, men det er nok ikke det, der udgør det meste af butikken. Kunne du ikke godt tænke dig sådan en lille en der? Sådan en der. Okay, Eller jeg vil måske sige, sådan den her den er trafikgul, så det gør, at jeg føler mig sikker, når jeg er ude at cykle. Hvad har vi ellers? Vi har Challenge of the vending machines. The Challenge of the Vending Machines. Hvad kunne vi tænke os? Vi knap lige hesten engang. Jeg havde ikke forklaret, hvad det gik ud på, så lad os lige spole tiden tilbage igen. Når vi går forbi og ser, at der står 4 vending machines på en strive, så skal vi købe noget. Som Mads altså siger, skal vi derfor altid købe noget fra maskinerne, hvis vi ser mere end 4 maskiner samme sted. Det er en regel, som vi tager meget alvorligt, og men det er i solskin eller midt i regnen, som vi gjorde her på billedet. Fik jeres bagage tilbage. Det tog da ikke så lang tid. Er vi på tredje dag, eller tredje dag nu? Det er tredje dag, ja. Hvor er det, vi er på vej hen? Vi er hjemme på deres castle. Hjemme på deres castle. Vi skal bare se hans have. Chiyoda er rig på historie og kultur. Det her er residensen for den kejserlige familie i Japan er. Paladset ligger omringet af smukke haver og er åben for offentligheden. De østlige haver, som de er kendt som, blev anlagt i 1969 og ligger på det område, som i Tokugawa-perioden fra 1603 til 1868 var hjemstedet for shogunerne, der de facto regerede Japan. Det er meget interessant, hvordan man skulle ikke tro, hvis man ikke vidste, vi er midt inde i Tokyo. Central Tokyo. Man kigger lidt ud over bag træerne, kan man også godt se, der står nogle skyskrabere. Hvor er vi henne? Jamen, vi står i kø. Yeah. Så lige nu er vi ved Nationalmuseet i Tokyo, og vi har været inde og se en hel masse flotte udstillinger omkring alt fra samuraier og mode og kunst osv. Og vi er nu kommet ud til de mere grønne områder udenfor, hvor der er mange flotte traditionelle tehuse, som repræsenterer meget af, hvordan folk i Japan uden for byerne har boet. Er der noget, der gør specielt indtryk for dig? Indtrykket af, hvordan fortiden har været, det synes jeg er meget fedt. Og det er nok noget af det, man vil ønske, man lidt på en måde selv har levet i. Men på den anden side måske heller ikke helt, ikke også, når man tænker tilbage på tidsperioderne. Men husene, jo, det er meget fedt. Det kunne jeg godt have tænkt mig at prøve faktisk. Så vi er nu på vores sidste dag i Tokyo, for første omgang i hvert fald. Vi sidder på nuværende tidspunkt i bygningen op til Tokyo Skytree. Vi har lige købt billetter. Tokyo Skytree er en af verdens højeste tårne og det højeste fritstående kommunikationstårn. Det står 634 meter højt. Tårnet har 2 observationsdæk. Et på 350 meters højde og et andet på 450 meters højde. Men det er lidt talt svært at se forskel, så snart man er så højt oppe. Det næste, som står på dagsordenen, er Kawaguchiko og Fuji. Men her må I vente til næste episode.